fik vi lige en lille fiskebasse. Ej, den er faktisk rigtig fin. Den satte ham fri her. Den er rigtig fin. Den er en lille 50'er. Jeg tror faktisk, den var et kilo. Rimelig sol på ham. Se, Svend. Tak for det. Stærkt. Og der er også en i dag til mig.